Jeg hedder Sara, og jeg har altid været drevet af at skabe fællesskaber, hvor alle føler sig velkomne. Jeg tror på, at idræt det er meget mere end bevægelse. Det er glæde, det er samhørighed, og det er følelsen af at høre til. Derfor så brænder jeg for at være med til at skabe et foreningsliv, hvor der både er plads til børn og unge, men der skal også være plads til voksne og seniorer. Og det er lige præcis derfor, jeg søger den her stilling hos jer i DGI Midtjylland. Jeg ved, hvor meget det betyder at være en del af et fællesskab. Som barn fandt jeg selv glæde og selvtillid gennem idrætten og foreningslivet. Og børn med særlige forudsætninger har brug for, at nogen baner vejen for dem. Og det har jeg erfaring med. Jeg har været med til at bygge bro mellem skole og forening, og så åbne nye døre for de børn. For voksne og seniorer er foreningslivet også afgørende. Jeg ved, hvor stor en forskel det kan gøre at være en del af et fællesskab, og det kan øge livskvaliteten og bekæmpe ensomhed. Og det er lige præcis det her, jeg gerne vil være med til at bidrage til i DGI. At skabe fællesskaber og få flere med i det fantastiske fællesskab, som foreningslivet det kan. Jeg elsker at samle mennesker og skabe forbindelser, som gør en forskel. Med min erfaring i brobygning mellem forening, kommune og civilsamfund, så tror jeg på, at jeg kan bidrage til DGI's vigtige arbejde. Jeg ser frem til muligheden for at fortælle om mine erfaringer og mit engagement, og få det mere i spil hos DGI Midtjylland. Tak fordi I så med. Jeg håber, vi ses. Er I klar? Kom så, venner.